এখানে হাতে গ্লোভস আছে তা এখন তোমরা যারা ওই যে ময়লার কাজ করো ময়লা উঠাও খুকি হ্যাঁ ফাইন তাহলে কি করতে হবে Mange af børnene må stadigvæk arbejde før eller efter skoletid. Så på værkstedsskolen får de også at vide, hvordan de kan beskytte sig mod de farlige ting, de arbejder med, og i fremtiden stille krav om at blive beskyttet mod det farlige arbejdsmiljø. হ্যাঁ এটা করলে কি হবে নাক দিয়া ধুলাবালি যাবে না হ্যাঁ Det er sjældent, at en fattig børnearbejder i Bangladesh kommer til lægen. Men da mange af børnearbejderne har sundhedsproblemer på grund af deres arbejde, hjælper lærerne dem til lægen. Det var først, da Cookie kom i skole, at nogen fandt ud af, at hun havde problemer med sine lunger.